Ja, det var så lidt. Så er det en til. Tak til alle med sin tidsmål. Du sagde aldrig noget til mig, så havde jeg købt det. Jeg havde købt. Oh my god, jeg var det læst. Men jeg var nummer 1. Hvorfor får du for mange af de der? Ja, ja. Jeg kunne også lave det der, men det synes jeg ikke. Oh my god, jeg ved ikke, hvorfor jeg har givet. Jeg har lige fået det der. Den er det. Super chic. Hvad er det, jeg har givet hår? Jeg fik ikke engang lide, men... Du får hår. Ej. Du får mere hår af det samme. Snud, du fik den i sort. Jeg har den i hvid. Og sort. Jeg kunne faktisk godt nå åbne. Bare spanker med S-hår, måske. Nej. Okay, jeg kommer måske til at give dig nogle flere gaver. Det ved du godt, ikke? Ja, jeg kan det flere. Ja. Jeg gad købe den. Nej, Star Cold Smoke. What? Det er jo ikke engang udgået meget af det. Jeg er glad for, at du overhovedet får det. Det er ikke noget meget af det der. Det er ikke udgået. Okay. Jeg tror, du sagde udgået. Den er udgået. Fuck noget lort. Det er den, jeg vil have. Den er ikke helt seriøst. Hvis du får en til dem der, ikke? Så giver du en til mig, okay? Ej, kan du ikke give en til mig? Til min pigebror. Det er så smukt. Det er den gave. Tak for gaven. Den lille skrift. Man kan jo næsten ikke se, hvad du skriver. Okay, fordi